lige sende besked, jeg fik før aftenen. Tyveknæk. Hvad er det? Køb noget, eller hvad? Før ud fra mig. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er nummer, jeg ikke kender. Er det dig, Kasper? Hvor er mit nummer fra? De gule sider under tyveknæk. Det bliver ikke ved den der. Du laver knæk, og du er god til det. Så rød dig til det. Beskytter de dig, tror du? Fuck dig, mand!